chestnuts roasting. Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering a simple phrase. Rigtig god tredje søndag i advent. I dag der vil jeg vise, hvordan at du super let kan strikke de her små flethjerter. Og jeg har også en helt gratis opskrift til dig, som du kan hente her under linket. Så skal vi ikke bare komme i gang? Du skal bruge strikkepinden. Og du skal bruge noget garn. Jeg har valgt at bruge Peruvian Highland Wool for Filgulana. Og jeg bruger farven her, der hedder 225, det er den røde, og den hvide her, den hedder 101. Og de pinde, jeg har valgt at strikke på, de er pin 3,5, og garnet, det vil normalt gerne have, man strikker på pin 5 stykker. Sådan. Så du skal altså vælge nogle pinde, der er tyndere end det garn, eller passer til tyndere garn, end det, du skal strikke med, sådan så det bliver lidt fast. Du skal have strikket sådan to figurer her, og jeg har strikket en rød og en hvid, og du kan jo strikke hvilket som helst andre farver, som du gerne vil strikke. Og vi strikker bare herop til, og så begynder vi at strikke frem og tilbage her i den ene side kun. Og når vi er nået helt herop til, så laver vi det, man kalder et lodret knaphul, og det gør vi ved at vikle garn om pinden, og så går vi i gang med at strikke den anden side, hvor man ligesom strikker omslaget sammen med hele tiden, sådan, så der kommer til at stå en åbning. Det betyder nemlig, at der ikke er noget montering herinde. Og så slutter vi af med igen at strikke frem og tilbage over pinden og lukke lidt af. Så det er faktisk super let. Jeg har strikket den røde, så nu der strikker jeg den hvide. Jeg skal slå 4 masker op, og jeg laver bare helt almindelig krydsopslag. 1, 2, 3. Og 4. Sådan der. Og så strikker jeg 2 pinde. Sådan her. Du kan også bare strikke på strømpepinde eller almindelig pinde. Jeg foretrækker bare lige rundpinde lige nu, fordi det var de pinde, jeg havde den tykkelse, der var fri. Så jeg strikker lige pinde 1. Sådan der. Trammer lige mit opslag lidt til. Og pin 2. På tredje pin, der skal du strikke 2 masker op i forlængelse af arbejdet. Det gør du på denne her måde her. Du kan vælge at stikke ind igennem maskerne, men det gør jeg ikke i det her tilfælde her. I det her tilfælde her, der strikker jeg ind i min maske og sætter det på sådan her, fordi det er ikke et omslag, der skal være slid på. Og 2. Sådan her. Jeg gør det samme i den anden side en gang til. Og så skal du strikke 2, står der i opskriften. 1, 2. Og i den tredje maske, denne her, der skal du strikke drejet ret. Og du kan næsten se, hvorfor. Det er, fordi den er blevet åbnet ret meget ved at strikke masker op. Så for at få den til at lukke så pænt igen, så strikker vi den lige drejet. Sådan der. Og nu har du 6 masker på pinden. Sådan der. I den anden side. Der. Skal du også strikke 2 masker op i forlængelse af arbejdet. Så de kommer her. 1. Og jeg tager ikke højre pind ud, ligesom 2. Og hvis du kigger herop, så har jeg lige linket til strikket opslag, så du kan se en mere dybdegående video med det, hvis du tænker, ha, det var lige svært nok. Og så strikker jeg igen bare 2 masker. Drejet i den tredje maske, den jeg strikket op i. Sådan der. Godt. Sådan. Og så pin 5-11. Der skal jeg strikke alle masker ret. Altså bare ret over alle masker. Og jeg har et lille tip til dig. Prøv at se her. Man kan bruge slik, men det er jo morgen nu her, mens jeg filmer, så det gør jeg ikke. Så jeg bruger tællemarkører. Så jeg siger, det var pin 5. 6, 7, 8, 9, 10 og 11. Sådan der. Godt.
så har jeg min tællemarkør. Man kunne også bruge sådan en omgangstæller, men jeg kan ikke finde min lige nu. Der er nogen, der har leget med den. Sådan der. Fordi så man nemlig snakker og hygge sig imens. Og hvis det var tælleslik, så hver gang man havde strikket en pind, eller tællesmokkær, så haps, så spiste man bare en. Det virker ikke så godt med bider, fordi at der, man kan ikke rigtig tælle, hvor mange bider man har, men man kunne lægge nogle peber ned og frem, eller et eller andet. Så. Nå, jeg speeder lige videoen op, mens jeg strikker de her pinde her. Frost nipping at your nose. So I'm offering. Jeg vil lige vise dig et lille trick. Altid, når du strikker med rå kanter. Generelt altid. Så når du har strikket maske nummer 2, så strammer du lige lidt til, for så får du strammet den her maske her. Det nytter ikke noget, at du strikker den her maske og strammer, for så når du strikker anden maske, så løsnes det hele lidt igen. Så derfor, når du har strikket anden maske, så strammer du lige lidt til. Det gør nemlig, at kanten herude, den bliver mere skarp og står pænere. Sådan der. Så har jeg fået strikket alle mine pinde. Nu skal du til bare at strikke over halvdelen af maskerne her. Fordi vi skal jo have åbnet her til vores split. Det kunne også næsten ligne sådan en lille kleine. Sådan der. Så prøv at se her. Så strikker jeg her. Det her, det er pin 1 her i min sidekant. Sådan der. Så vender jeg. Husker lige at stramme til her. Og vender. Og sådan her fortsætter jeg. Og den her gang, der speeder jeg altså ikke videoen op, fordi nu skal jeg strikke 33 pinde. Altså 16 riller. Og så skal jeg være endt herinde i midten. Så jeg strikker lige op her, og så skal jeg nok vise dig, hvordan du kan tælle dine riller bagefter. Men prøv nu at se her. Her. Jeg har strikket en rille nu. Så for letheds skyld, hvis du synes, det kan være svært at se, hvor du skal begynde henne, så sætter du lige sådan en markør af en art ude i kanten af dit arbejde, så du kan se, det her, den skiller. Og du kan se det tydeligt lige nu, fordi denne her rille, der ligger her, det er også den rille, der fortsætter over her. Så nu strikker jeg altså lige 33 riller. Hæng på. Så kan vi lige gøre klar til at tælle vores riller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Og jeg er inde ved midten. Nu skal jeg have slået 16 gange om pinden, og det er det, man gør med et lodret knaphul for at skabe en åbning herinde. Og fordi vi ikke gider den ekstra montering, så jeg siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sådan der. Og så skal jeg til at strikke hen over de her masker her. Og det er sådan lidt bøvlet i starten. Og jeg strikker igen, ligesom før, 2 masker, og så strammer jeg lige til. Sådan så der ikke kommer et gap imellem omslaget og der, hvor jeg skal strikke. Du skal være opmærksom på nu her, at du ikke kommer til at tabe nogen omslag. Så prøv at se her. Så jeg strikker herhen til 3 masker nu. Så jeg har 3 masker før. 1, 2, 3, eller 1 maske før, så jeg har en maske og et omslag. Og dem strikker jeg drejet. Så hvis jeg går herom bag i, og så skal jeg fat i omslaget også. Og fordi jeg lige har strammet til nu her, kan det være svært at få fat i. Så den der. Se, jeg tabte lige lidt af min tråd. Det er rigtig vigtigt lige at få den op på pinden her. Sådan. Og nu vender jeg. Og jeg holder lige her på det hele, for jeg skal være forsigtig med, at jeg ikke taber et omslag. Og man kan komme til at tabe et omslag ved bare at dreje pinden en halv omgang, så har du tabt et omslag. Så pas på, pas på. Sådan der. Ligesom før nu her, så skal jeg bare strikke og strikke og strikke derudad. Og det er meget nemt at tælle nu her, for du skal faktisk bare strikke, indtil du er inde i midten, og du bare har en maske og et omslag. Så altså sådan, så der bare er et omslag tilbage.
Og så har du 16 riller. Så jeg viser lige igen her, hvordan jeg strikker her om bag i. Og jeg bruger ligesom højre hånds pegefinger til ligesom at få trukket maskerne op på min pind. Sådan der. Vender. Har tungen lige i munden. Passer på, at jeg ikke taber et omslag. For prøv at se her. Den her, den bliver også lidt lang. Man kan godt lige, den skubber jeg lige op. Det skal du ikke. Og man kan også hele tiden bare tælle, om man har det rigtige antal omslag herover, hvis man er lidt i tvivl. Og til sidst så viser jeg lige, inden vi strikker sammen, om man er helt sikker på, at man er der, ved lige at tælle rillerne. Så. Men nu fortsætter du bare med at strikke frem og tilbage her, indtil alle de her omslag her, de er væk, og at den her side herover er lige så høj som den her. Sådan her. Se, så har vi et omslag her i midten, og jeg tæller lige hernede fra af. Og det her, det var jo den sidste pind, jeg havde strikket frem og tilbage. Den har vi liggende her. Så jeg kan tælle her. Eller prøv at se her. Jeg viser lige. Herover der havde vi jo sat vores markør. Den sidder i den anden side, så det betyder, at den sidder faktisk hen ovenover den her. Så det er herfra. Og så kan jeg se her, at den her den går hen lige over. Så det her, jeg skal tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 og 16. Og så strikker vi henover her igen på den sidste pind. Den ser sådan her ud. 1, 2, 3. Og så har jeg vores omslag, eller vi har, hvis du strikker med. Ellers er det bare mig, der har den drejet ret. Og så fortsætter jeg med at strikke henover her. Og sådan der. Så. Og så er det pind 2 til 8, de skal bare strikkes ret. Så der kunne jeg igen bare lige tage mit tællerier frem her. 1. Hov, den kom slet ikke ind i billedet. 1, 2, 3, 4, 5. Og det var 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Og så bare strikke ret. Men jeg kan også vise dig, hvordan at man tæller dem. Så nu strikker jeg lige de her 8 pinde, og så viser jeg, hvordan jeg tæller dem. Sådan her. Så nu skal du bare se, vi har vores riller her. Og så prøv at se her, hvis vi tæller. 1, 2, 3, 4. Og 4 riller, det er jo 8 pinde. Så nu har vi strikket dem. Så skal vi have lukket 2. 1. 2, eller der er strikket af 2, så lukker 1 og 2, sådan der. Og så strikker jeg bare resten af maskerne. Og vender. Lukker 2. En, to, vender, strikker pin 11, og på pin 12, det er nu, der skal have lukket alle masker. Så se her, ser jeg, strikker jeg dem her. Skal jeg vise dig et lille fif her hen i enden. Den sidste maske her, den fører jeg bare lige over. Trækker over. Slår om pinden. Trækker over. Og klipper. Zip. Sådan der. Godt. Så skal vi lige have hæftet alle enderne. Og prøv at se, man kigger lidt nu her. Det her, det er din retside. Og det kan du måske huske, fordi du har haft en markør hernede i begyndelsen af pinden, der har hængt fra før. Men der er også en anden måde, du kan kende det på. Hernede ved opslaget her, der begynder den, ligesom den slutter. Så jeg hæfter mine ender herom. Du kan også bare kigge på den, og så siger du, hvad for en side synes du er pænest.
Og den side, der er pænest, det er din retside. Nu lægger jeg lige de her pinde her væk. Og så hæfter jeg. Jeg går lige lidt ned her, inden at jeg hæfter, så jeg kører bare lige lidt ned i det her. Strip. Sådan. Skal jeg lige se, hvorfor jeg har fået lavet sådan en der. Sådan. Bup. Se, ja, det jeg gerne vil nu, det er, at jeg ligesom vil følge de her masker her med maskesting. Så jeg stikker ned her. Og jeg har ikke verdens længste ende at hæfte med, og jeg behøver heller ikke at hæfte super godt. Fordi der er ikke rigtig det helt store slid på de her hjerter her. De bliver ikke hivet og flået i. Så jeg hæfter bare lige sådan det her sting, og så et sting mere. Sådan her. Se, nu blev den for kort. Så stikker jeg bare ned her med pinden. Altså, min nål, den er blevet for lang i forhold til min tråd. Så nu stak jeg bare lige ned. Og så skal jeg lige tråde nålen. Bup. Og trække igennem. Sådan der. Og så stusser jeg den lige. Whoop. Væk med den. Og den anden ende hæfter jeg på præcis sammen. Så har jeg mine to forme her. Dem folder jeg lige på midten. Sådan der. Og med enderne, jeg har hæftet, de er jo selvfølgelig indad. Sådan der. Og så er det ellers bare flette. Boop. Og nu har vi jo ikke noget juletræ nu. Så jeg kan ikke engang vise dem på et juletræ. Vi køber først juletræ den 22. Måske først den 23. Sådan der. Så har vi flettet det lille hjerte her. Og man kan, hvis man er bange for, at det ligesom skrider lidt, så kan man give det et par sting. Men det gør jeg ikke. Jeg har det bare sådan her. Og så skal jeg beslutte mig for, hvordan jeg ligesom vil have det hængt på mit træ. Om jeg vil have en lille lædersnøre på med, med en lille trækugle hernede, sådan, så det hænger sådan her. Eller om det skal stå åbent, og der kan ligge et par pebernødder i. Det kan også være, at jeg syr det sammen og lige fylder en lille bitte smule kapokfyld i. Eller karteflor, eller uld, eller bamsefyld, hvad man nu har liggende. Og så bare syr en læderstrop i med en lille perle hernede. Og så er det sådan nogle små puffy nogen. Det vejer ikke ret meget, og du kan strikke det hvad som helst. Her i Peruvian Highland Wool, der er det jo blevet lidt stort, men du kan også strikke det endnu mindre ved at bruge helt tynde pinde og tyndt garn. Og så kan du strikke sådan nogle små søde nogen, der kunne sættes fast på pakkerne. Det her hjerte her, det tager cirka alt i alt, fra man starter til man slutter, en lille times tid. Så det er jo ret hurtigt. Rigtig god tredje søndag i advent. Og hvis du deler denne her på Instagram, så brug snablag by K og brug hashtag by K jul. Så vil jeg glæde mig til at se de små hjerter. Vi ses. Glem ikke at give den her video her en tommel op. Tryk på den lille røde knap. Så får du, hvis du er på Google altså, hvis du har sådan en Google-konto, så kan du trykke på den lille røde knap, og så gemmer den i din playliste, sådan, så du kan se, hvornår der kommer en ny video for mig. Hvis du trykker på den lille klokke, så får du også en besked, men det behøver du altså ikke. Jeg bryder mig ikke selv om at få beskeder, når folk de har lavet video eller postet noget på Instagram. Jeg kan godt selv finde ud af at gå ind og kigge, men jeg kan godt lide at abonnere på forskellige ting, sådan så at det ligger, og jeg ikke glemmer det. Rigtig, rigtig god søndag. Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er strikunderviser og strikdesigner. Jeg giver dig som strikker mod til at prøve nye teknikker af, så du bliver en super dygtig strikker. Lige nu der er jeg ved at gøre klar til min populære 12-ugers online medlemsklub for let øvede strikkere, der gerne vil blive endnu dygtigere. Min medlemsklub, den er for dig, der kan strikke. Du er altså ikke nybegynder. Du har strikket forskellige ting. For eksempel huer, tørklæder, en sweater, måske endda noget lidt mere krævende. Er du super avanceret strikker, så er klubben nok ikke udfordrende nok for dig. Klubben, den er altså for dig, der gerne vil blive endnu dygtigere. Du drømmer om at strikke noget mere kompliceret strik. Måske et sjal, der er fyldt med hulmønster, bluse med snoninger.
eller en hue med masser af norsk mønsterstrik. Det kan også være, at du har strikket en del, men aldrig rigtig arbejdet med teknikker. Det kunne være flere måder at tage ind og tage ud på. Opslag aflukninger, magic loop frem for strømpepinde, eller en eller anden særlig teknik, eller hjælp til at forstå engelske opskrifter. I min medlemsklub der har vi allerede arbejdet med strikke, fasthed, knaphuller, kanter, basistilpasning, sweaterkonstruktioner, færrejl, opslag aflukninger, sjalskonstruktioner og meget, meget mere. Og alle de materialer, de bliver også tilgængelige for dig, når klubben åbner igen. Vores fokus de kommende 12 uger bliver vante- og fingerhandskestrik. Og så dykker vi endnu en gang ned i det med strikkefastheden. Hjælp, jeg har strikket forkert. Tips til at fikse på den letteste måde. Og endnu to emner, der bestemmes i fællesskab, når vi er i gang. Undervisningen i medlemsklubben foregår dels via mail, hvor du modtager et videokompendium om emnet, og en live chat i en lukket Facebook-gruppe, hvor jeg svarer på spørgsmål. Læs mere og køb din plads for bare 275 kr. Vi strikkes ved.